Sender det? Jeg har sendt det. Ja. Nå, okay. Vi er så slikker. Der kan tango ned. Ja. Kom. Død mand, kom over. Lige bag dækkene, venstre side dækkene. Ram! Ved man, kom her! Ved man, kom med! En lige frem. Der er længere nede, baby. Bare kald ham op. Tre frem med bilen!